Jeg glæder mig til at byde jer og jeres kunder velkomne i disse skønne omgivelser her i Videnshuset på havnen i Sønderborg. Vi har de skønneste kontorer i utrolig flotte omgivelser, med nok byens bedste kantine. Vi er et hus med masser af aktivitet og en masse skønne forskellige mennesker, som har et godt sammenhold. Lige nu har vi ledige kontorarealer, som måske kunne passe til jeres firma. Er I interesseret i at høre mere om disse fantastiske omgivelser, er I velkomne til at kontakte Brian eller Carsten hos EDC Poul Erik Bech, Sønderborg. Jeg glæder mig til at se jer.